drums. Nå, ja, men jo, det er vel fint. Vi kan komme på sådan en date her. Hvordan går din humor? Lidt underligt spørgsmål, men går det vel fint? Jeg skal også videre, tror jeg. Det er også bedst, vi måske lige Jamen, det var sidste dag, det gik ikke godt. Nej, det var sådan lidt. Ja, det er ikke så godt. Jeg skal også, jeg har lavet min mor på den nu. Det jeg tror jeg også er bedst. Først på telefonen. Det var virkelig ulækkert. Nå, men så er det godt, at der er en date skik. Hvis det ikke så godt sidste gang, jeg gjorde. Vi ses. Nå, ej, Nicole er mega lækker, han derovre. Vi var så totalt. Han er bare klasse lækker dreng. Og jeg skal gå og snakke med ham. Ej, synes du, jeg skal gøre det? Ej, skal jeg? Hej. Hvordan går det? Okay. Hvor blev du af? Hej, skat. Ej, come on, altså. Den er fucking langsom, den her lorte computer, altså. Kraftedeme noget lort. Hej da. Jeg slår op, din bitch. Så kan jeg kraftedeme lære det til sjov. Nå, men det gik vist ikke så godt de to første dates. Nej, det må man nok sige. Det var nok, men det her det er heller ikke sådan en spisedag, som man kan sige sådan. Nej, det er bare en normal dag. Ja, det er fint. Og jeg tror, at det var fordi, jeg fik luft i munden på det tidspunkt. Ja, det kan godt være, men jeg skal lige ud og toilettet. Kommer lige lidt. Hvordan går det? Hej. Vi ses! Hvad var det? Hvad var det? Det kan du sgu da ikke bare gøre for helvede, din fede nar. Hvordan fanden tror du, jeg har det? Hvad fuck sker der? Den her gyser er godt nok god.
Nå, men det er da mega fedt at hænge ud her. Totalt cool. Nå, men hvordan går det med kæresten? Ja, det går da meget fint. Nå, okay. Lige ude over en, der prøvede at kysse mig. Nå. Hvad var det lige, hun gjorde der? Og hvis kage. Hun sværede lækker chokoladekage ud i hovedet på mig. Der må jeg ikke også prøve. Nå, jamen, det er da meget hyggeligt det her. Ja. Uschammerende gris. Hvor er det ulækkert. Ej, hvor klamt. Nå, jamen, det er vel fint, vi sidder her. Og det er bare en pakken. Det var vel fint. Ja, det var det vel. Det var så meget sjovt. Du har kørt. Ej, hvor ulækkert. Man taler så ikke så meget i munden. Det er ulækkert. Virkelig ulækkert. Jeg tager med mad i munden. Det er bare klamt. Ja, så ser du kender vel ikke computerspil og Minecraft, vel? Nej, det interesserer mig ikke så. Det er her, hvor du kan bygge alle de blocks, du vil, ud af en hel masse ting, og du kan have det sjovt med dine venner, spille med dine venner. Og ja, du kan en hel masse. Og så kommer der World of Warcraft, hvor du kan nakke folk, og hvor du kan gøre alt muligt andet. Du kan blandt andet teleportere dig og bruge ildkugler og ja, hvad skal vi sige. Og så er det mest spændende af det hele. Call of Duty, hvor du skal plukke andre folk i hovedet. Hallo? Hallo? Nå. Så mister jeg nu en kæreste. Nå, men du går nok for sidste gang, det er ikke så godt. Nej. Smasker til i munden, men jeg får god hygiejne. Ja. Har din familie det godt? Jeg kan lige spørge. Mor! Kom ind! Jeg skal lige far, Hilska. Nej. Vi skal her lige. Ja, er der ikke noget sted, jeg kan feje? Jeg tror, jeg Nå, er kæresten på besøg? Nå ja, men det er også altid hyggeligt. Nå, skulle man på toilet eller noget, mor? Eller lige Han skrider! Idiot! Hvad er der kan? Ja, hvordan går det? Det går fint. I er med med kæresten? Ja, han er rigtig nuttet. Hej. Du spiller fodbold? Okay. Jeg skal nok komme lidt. Altså, jeg var den bedste af os to. Nej. Jeg starter med dig. Jeg vil også spille med. Og jeg starter. Kan du stå på mål? Ja. Og vi starter.
Men tak fordi I så med i den her video, og husk at subscribe og like vores kanal og vores Facebook-side. Vi laver en Facebook-side, det kommer linket ned i description her. Ja. Og hvis I kan hjælpe os, så kan I, når vi engang kommer op på 100 subscribers. 100 subscribers og 100 likes på Facebook. Når vi kommer op på 100 subscribers, så laver vi sådan en Der er en challenge. ja, hvor vi laver et eller andet. Sjov, funny Men måde. hvis I liker og subscriber vores video, så vil det hjælpe os rigtig meget, så det bliver meget sjovt. Og når vi får 100 likes på Facebook og 100 subscriber på YouTube, så laver vi en challenge, og I kan skrive ned i kommentarerne eller besked på Facebook, Hvad I gerne vil have os til at gøre. Og Ja. den, der får flest likes, det bliver så det, vi gør. Ja, vores challenge. Så håber I nød videoen. Husk at klikke på alle knapperne, der er godt, der hjælper os. Og vi ses. Swag! Chloe, I know your sister turns everyone on, but you're the